differentiere f af x er lige med a i x og f af x er lige med x i a. Og først så vil jeg lige repetere lidt. Jeg vil starte med at sige, at e i x og ln er lige med hinanden omvendt. Og omskrivningen af f af x er lige med a i x er lige med k er lige med e i kx, hvor a er lige med e i x og k er lige med ln til a. Og hvis man så differentierer f af x er lige med a i x, så er f mærke af x altså lige med a i x gange ln til a. Ja, så vil jeg lave mit bevis. Og f af x er lige med a i x. Og jeg starter med at omskrive det her, så det kommer til at hedde e i ln a gange x. Og det kan jeg på grund af de ting, jeg skrev deroppe. Og så har jeg så fået en sammensat funktion her. Og for at differentiere den, der skal jeg bruge y-mærke gange t-mærke. Og t, det er den indre funktion, og det er ln a gange x. Og den ydre funktion, det er et. Ja, og så får jeg det her, fordi at når jeg differentierer et, så får jeg et. Og når jeg differentierer ln til a gange x, så får jeg ln til a. Okay, og her der får jeg så indsat t'et heroppe, som så er ln til a i x. Ja, jeg ved jo så, at e i ln til x er lige med x, og derfor kan vi på samme måde sige, at e i ln til a er lige med a i x. Okay, vi ved, at e i ln til x er lige med x, fordi at det er hinandens omvandte funktioner. Og derfor kan vi så også se, at e i ln til a er lige med a. Og derfor får vi det her resultat, som altså siger, at f af x er lige med a i x, det differentieret er lige med a i x, det gange ln til a. Og så det næste bevis, det er så, at f af x det er lige med x i a, det differentieret, det er a gange x i a minus 1. Okay, vi starter med at sige, at x det er lige med e i ln til x'ene, og det er det, fordi at e og ln det er hinandens omvendte funktioner. Så derfor så kan man så også sige, at x i a det er det samme som e i ln til x'ene i a. Og så på grund af potensregnereglerne, så kan man lave det om til e i ln til x gange a på grund af potensregnereglen, der hedder a i r gange s er lige med a i r i s'ene potens. Og e i ln til x gange a, det er en sammensat funktion, og måden man differentierer den på, det er ved at tage y og sige f-mærke af x er lige med y-mærke gange t-mærke, hvor y-mærke det er den ydre funktion, som her er et', og y differentieret altså bare stadig et', og gange med t-mærke, som er ln til x gange a, og det differentieret, det er altså 1 over x gange a. Og så når vi har differentieret den ydre og den indre, så sætter vi ln til x gange a ind på t's plads, fordi det er t. Og så på grund af de samme potensregneregler, så kan vi sætte a som potens ude på parentesen. Og så som vi sagde før igen, e i ln til x, det er så bare x, fordi det er hinandens omvendte funktioner, og så er de så i a'ne. Og derfor så får vi, at f-mærke af x er lige med x i a'ne gange 1 over x gange a. Og det vi så har gjort her, det er, at vi har omskrevet 1 over x, også på grund af nogle potensregler,
igen kan vi så skrive den om til x i a minus 1 gange a. På grund af nogle regneregler, der hedder a i r'te gange a i s'te er lige med a i r gange s. Og så har vi faktisk bevist det, vi så allerførst, at f af x er lige med x i a'ne differentieret r